Nej. Tag gasmasken på! Hvor det skal være dronning. I 2012 er linje 3 tilbage. Oplev det nye show linje 3 live i hele landet. Kan I huske, hvordan vi altid starter? Ja. Så kan jeg godt huske, den der leg, vi altid legede. Banke, banke på! Hvad? Banke, banke på! Ja, på hvad? Ja, på... Nej, du skal ikke sige på hvad. Det er det, lejen hedder. Banke, banke på! Det er meget godt. Hvad skal jeg med det? Du skal banke på! Banke, banke på! Jamen... Hvad er det, du står og laver der? Det er min bog. Freestyle. Har du set den, Anders? Ja. Banke, banke på! Hvem der? Så. Nej, du skal sige, kom ind! Det er det, lejen går ud på, ikke? Du har da allerede sagt, kom ind, Preben. Banke, banke på! Hvad laver du? Kan du ikke lave noget andet? Banke, banke på! Okay, hvem er det? Det er Esben. Nå, Esben, det var da hyggeligt. Kom ind, nu skal der have... Nej, du skal sige Esben, hvem? Nå, ja, selvfølgelig. Ja, okay. Banke, banke. Esben, hvem? Du skal bare sige, når jeg har banket på. Er det klart? Banke, banke på! Hvem er Esben? Hvad er det, du siger? Det er Esben. Du har lige sagt, at jeg skal sige det. Hvad har jeg lige sagt? Esben. Hvem er Esben? Esben er hard day's night. Okay, ja. Vi prøver til dig med den. Banke, banke på. Kom ind. Sig mig, har du overhovedet ikke hørt efter? Jo. Banke, banke på! Kom ind. Du skal ikke lov ham ind, Anders. Det er en anden, der hedder Esben. Han er til at præge helt. Har du en god idé? Nå, hvorfor visker vi så? Giver det Jens, han har skrevet en mening. Det ved jeg sgu da godt. Nå, det er en god idé. Det er jo også en god idé. Preben, banke, banke på. Hvem er det? Det er Harry. Hvem, Harry? Det er Harry Potter. Nej, Harry, vores hus er glæde. Harry, Vi har en ting til jer. Banke, banke på. Hvem er det? Det er Vivi. Er det Vivi nu? Ja, Anna kommer først bagefter. Det er nu, det er Vivi. Vivi hvem? Vivi. Wish you a Merry Christmas. Vivi. Wish you a Merry Christmas. Vivi. Wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. De store og de små, fordi jeg nemlig ligeglad med, om året er blevet gråere. Hej, hvor vil du hen, sikke tosse sang. Tænder ingen mening, men til gengæld er det klart. Thomas, han er stor rundt, for mad er bare sagen. Han spiser kun en enkelt gang, til gengæld hele dagen. Hej, hvor vil du hen, sikke tosse sang. Tænder ingen mening, men til gengæld er det klart. Thomas, værsgo. Thomas, vær så. Vi mangler ingen flagstang på vores fødselsdage. Vi lægger bare Preben ned og buer så hans hage. Hej, hvor vil du hen, sikke en tosse sang. Den har ingen mening.
er der noget bedre end Far til 4. Det er sommer, og det er sol, og det er søndag. Det er sommer, det er sol, og det er søndag. Men hvor er onkel Anders hen? Anders! Anders! Det er ikke dig, din lille festomland. Skrider med dig. Onkel Anders! Onkel Anders! Du er vel nok en græstræng. 10 kroner til en slots. Så. Jeg legede med de andre drenge på vejen i dag. Jeg sagde, ej for dig og ej for mig. Jeg må nok skrive en sang om en dag. Bajerbankroden. Ja, det er mig, der er far til 4. Hvor er de 3 andre? Det er noget, der engang kommer til at hedde Føtex. Men hvor man sgu et festspil, der hed? Ja, måske vi kan spille det til sommer. Ja! Der er noget, jeg ikke ved spørge om. Hvad er det, lille piger? Er det fordi, der ikke bliver noget festspil til sommer? Jeg skal sådan på toilettet. Hurra, det kan vi ikke have her. Big Brother er jo ikke opfundet endnu. Hvad siger du, onkel Anders? Jeg tror, det er på min num. Her kommer Gardin fældeste stemme. Jeg går på Danmarks vej. Og hvad? Vi får en gang til 100 år. Jeg går i bar, hvis I har fået tro. For du nok bliver han nemlig slut med krudt. Got to stay young, because you never grow. People who are lonely can be old at 33. And don't let it happen to me. Be my life's companion. Piger er noget dejligt, noget det er noget vi alle ved. Men gifter man sig med dem, så er det ligesom sket med det. Så jeg er en fri fugl og færdig med piger og alt det der. Jeg er en fri fugl og færdig, jeg gør det aldrig mere. Jeg var gift med en Bornholmer, det gør jeg ikke mere. Det var ikke særlig sjovt, hun slog sgu hver kvarter. Så jeg er en fri fugl og færdig med piger og alt det der.